Jo. Så tror jeg bare, at det er vores intro. Fordi, mine damer og herrer, i dag, som I kan se på skærmen, så skal vi spille endnu mere kommende af Premier League. Let's go! Og vi skal spille vores første Champions League kamp. Vores første Champions League kamp. Hell fucking yeah. Mod Juventus, som vi også lige har mødt i virkeligheden for ikke så lang tid siden. Så jeg tænker, vi skal tage noget revanche i FIFA her også. Selvom det ikke gør en skid, og jeg vil da hellere vinde i virkeligheden end i FIFA. Men det er en helt anden snak. Anyways, som I kan se på skærmen her, så jeg ved ikke, hvorfor jeg, det har jeg lige sagt, at vi skulle møde Juventus. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg var ved at sige, men ja, det er sådan set også fuldstændig ligegyldigt. Faktum er, vi skal møde Juventus i vores første Champions League-kamp, og jeg tænkte faktisk på, jeg vil lige prøve at tage et kig, fordi jeg skal til at sådan overveje, hvordan vil jeg bruge, eller altså, hvordan skal jeg... Okay, jeg ved ikke, hvad fanden jeg prøver at sidde og sige. Jeg tror måske bare, jeg lige skal slappe det af. Jeg sidder mega overhyped. Det jeg prøver at sige, det er, vi skal finde ud af, hvilke kampe vi har i den her episode her. Fordi der er, wow, det syge program, vi går ind i. Først fucking Juventus, så har vi Spurs. Så har vi så lige Middlesbrough i en pokal, og så har vi City. Fordi det er det her med, om jeg skal til at spille 3 kampe per episode, eller om jeg skal køre 3 kampe og 3 simuleringer eller sådan noget der. Jeg tror ikke, det bliver nødvendigt at køre 3 kampe. Spiller og så 3 kamp simuleringer. Og så alligevel, fordi serien skal heller ikke blive for langtrukken. Så jeg sidder faktisk i et dilemma over, hvad jeg helt præcis gør. Fordi igen, jeg tænker bare, hvis jeg skal sidde og spille kun 3 kampe per episode, that's it. Det er da sådan lidt lang serie, men det må det selvfølgelig også gerne blive. Så ved du hvad? Jeg tror konklusionen er, jeg har absolut ingen idé. Så jeg tror, vi tager det, som det kommer. Måske simulerer en kamphister her, men altså man kan sige, lige nu så har vi i hvert fald en kamp mod Juventus, og vi har en kamp mod Spurs, og ingen af dem burde vi simulere. De skal spilles begge to, så lad os lige tage dem først og fremmest, og så tager vi den derfra. Og i den allerførste kamp mod Juventus, der stiller vi op på den her måde, med Mendy på kassen, Walker, AC, Rüdiger, og Spinazzola nede i forsvaret. Det kan altså noget, det forsvar der. Det er latterligt meget pace, vi har på de backs der i hvert fald. Det er også latterligt mange stats. Generelt allround gode stats, vi har på vores 2 midtbanespillere, Kante og Goretzka. Og så kører vi faktisk med Sirk igen på offensiv midtbanen. Det fungerede rigtig, rigtig godt i sidste episode. Jeg ikke huske, hvilken kamp det var, men det var i hvert fald en af kampene, hvor det gik pissegodt med Sirk på offensiv midtbanen. Så prøver vi igen. Werner ude på højre kanten, Hazard på venstre, og selvfølgelig Lukaku op foran. Ikke offside der? Shit, jeg håbede lige, at kunne nå at trække den. Det er et godt indlæg til Campagna. Godt taget, men de også, selvom han får det måske i testet lidt mere ud som en tv-retning, men fair nok. Fin bold. Godt taget med af den Hazard også. Indlægget til Hakim Ziyech. Og der står 1-0. Hakim Ziyech af alt, han kan score på, så er det et hovedstød. Simpelthen. Jeg klager ikke. Godt hættet ind. Generelt virkelig, virkelig godt opspil her. Faktisk god bold, Hazard han får i dybden. Og tager den fantastisk med først der. Kommer foran forsvarsspilleren. Indlægget, jamen den ligger jo rigtig godt. Ligger meget farligt. Jeg ved så ikke lige, hvad Szczęsny han laver inde på kassen der. Men ja. Altså. 1-0 til os. Først for langt der. Bliver ført af her, det gør der også. 1-0 til os for halvlejen. Solid performance so far. Juventus har... ikke sådan haft det helt store faktisk, ikke at vi har, men det er trods alt også, der har siddet på bolden mest, føler jeg. Så ja, indtil videre, godt tilfreds. Jeg kan ikke rigtig få lov til at få fat på bolden her fra Juve. Ikke at de skaber en skid, de har bare kørt den rundt. De har lige kørt den rundt sådan der i 6, eller ikke i 66 minutter, men i rigtig meget lang tid nu. Og nu får de endelig muligheden. Spiller sig endelig igennem, man hold da kæft. Jeg sværger legit for sådan efter 50 minutter eller sådan noget. Så der kørte rundt, røvsygt at spille imod, men ja, vi må håbe, de ikke scorer på det i hvert fald. God redning af Mendy, det, og det er også derfor, jeg tænker, vi lige hurtigt, nu vi er i gang, kunne få lavet et par udskiftninger, eller 3. Lad os se, hvad vi har gør godt med. Hvis vi nu lige smider en Silvan i stedet for AC, lige får lidt friske ben ind der, så kan vi køre en Kovacic i stedet for Goretzka, og så kører vi en Mount i stedet for Ziyech. Godt det der Silva. Så får de den igen. Det er også lidt heldigt. Meget heldigt, de får den igen. Det er fucking utroligt, de får den igen der, mand. Men virkelig godt taget, men de til gengæld. Jeg er godt nok at sprække mig, hvis de har skudt på den der. Indlægget. Efterfølgende, det er et godt træk. No way.
Så scorer de på det der. Oh, you kidding me? Well, det skulle ske før eller siden. De har presset godt på her i anden halvleg. Der har de sat lidt mere offensive kræfter ind, kan man sige. Den der, ja, det der jeg laver med Sirik. Jeg prøvede at se, om jeg kunne spille mig ud af presset. Det er sådan en high risk, high reward. Hvis det er, jeg kommer rundt om, jamen, så kan jeg køre et meget farligt kontra. Men i stedet for, ja, så får de målet Juventus. Det er pisse irriterende, det der. Godt spille det her, men de kom ud til den. 1-1 slutter den her mellem os og Juventus. Endnu en gang smed vi point fra en vindende position, eller hvad man kan sige. Lidt irriterende. Hvad fanden er det for et banner? Hvad fanden er det for et banner, de lige havde op der? En regnbue? Nu håber jeg ikke, at det er et eller andet LGBT+, eller et eller andet shit, som jeg lige har siddet og fornærmet. Det ville være lidt bedre end. Jeg tror bare, jeg skal videre. Men desværre, igen, sådan lidt nederen, fordi første halvleg, altså det er ikke fordi, vi har mange chancer, men vi er fuldstændig styr på dem, og så i anden halvleg, så skruer det lige lidt op for tempoet, får en masse afslutninger afsted, som vi også kan se her. Desværre, det er ikke et dårligt resultat, men det er stadig lidt nederen, når vi trods alt var foran. Om ikke andet, så har vi ikke noget tid at spille, fordi der er allerede den næste kamp, som vi skal ind i, og det er mod Spurs i ligaen, hvor vi indtil videre har 4 kampe spillet, 2 sejre, 1 uafgjort, et enkelt nederlag, som stadig kommer virkelig meget på til Crystal Palace, men lad os da håbe, at vi kan få endnu en sejr ind på kontoen her. Holdstillingen, den har vi her, men de på kassen selvfølgelig Walker, AC, Rüdiger og Spinazzola nede i forsvaret, som altid. Goretzka, Kante og Sirk på midtbanen igen, som altid. Problemet er sådan lidt, altså, jeg har mange andre gode midtbanespillere at bruge som Mount. Selv Havertz har ikke spillet en kamp i mega lang tid før, men det har bare sådan lidt Sirk ved med at bevise, hvorfor han spiller. Altså, han scorede også i sidste kamp før, så... Ja, der er ikke nogen grund til at tage ham ud, føler jeg. Dog har jeg skiftet ud Timo Werner på højre kanten. Han gjorde ikke en legit. Jeg glemte faktisk, at han spillede sidste kamp. Han var pivhamrende elendig. Så Pulisic får chancen at starte i stedet for her. Og så er det Hazard og Lukaku selvfølgelig op foran, som altid. Godt lavet. Ind til Hazard. Vi har den endnu. Lukaku! Lol, et mål af Lukaku, det var... What the fuck? Okay, manden hopper ud til Spurs fans, når jubler. Det er så også iskoldt. Hold da kæft, den afslutning med højbenen. Skal vi lige have se igen. Jeg ved ikke, hvordan... Det er faktisk vildt, den ikke havner den hos Hazard, men godt vundet af Leon Goretzka. Hold da kæft, der kom knald på den der. Altså, det er en mand, der... Jeg ikke troede, ville kunne sparke den der ind med højrebenet, men det kan det kunne i hvert fald godt vise han lige der. Ja, lad os da bare prøve den. Lad os da bare prøve den i Hazard. Ude ved kanten. Trækker den lige over. Det er så elegant lavet det der. Hvem har vi inden foran? Der har vi Pulisic. Der skal være kasse. Der skal være kasse. Der skal være kasse. Hvor er det fucking latterligt, vi ikke scorer der. Men godt løb af Hazard. Ellers han har virkelig, virkelig været farlig for os. Det er i hvert fald ikke hans skyld. Hvis vi ikke vinder den her kamp her. For det er der eddermame været farlig. Generelt har han været det for os hele. Ja, alle de kampe, der spillet indtil videre. Så det ligner indtil videre, det godt køb Hazard. Men ja, anyways. 1-0 til halvlejen. 1-0 til os her ved halvlejen. Ja, så langt så godt. Jesus Christ, det er godt spillet, og Jesus Christ, det er også en fantastisk redning. Edouard Mendy, det er fair play, det må jeg give ham. Jeg tænker dog lige hurtigt, vi kan få lavet nogle udskiftninger, nu vi er i gang. Det skal dog siges, jeg føler faktisk, hver gang jeg gør det, at så bliver holdet dårligere, og det er altid derfor, vi lukker mål, end vi gjorde det også mod Liverpool, og så gjorde det sidste kamp mod Juventus, men nu prøver vi alligevel igen. Lad os prøve at smide en Havertz ind i stedet for Ziyech. Lad os prøve at smide en Reece James ind i stedet for Kyle Walker. Og så kører vi Werner i stedet for Lukaku, I guess. Vi prøver det. Oj, den tager vi da lige med. Kante. Come on. Det havde givet os sejren lige der. Nu skal vi i stedet for lige forsvare et aller sidste angreb, hvis de overhovedet når at komme op. Vi kan også bare fløjte den af her, dommer. Dommer. Fløjte af. Fløjte af. Fløjdag. Fløjdag. Tak. Skal du have. 1-0 vinder vi her mod Spurs i en utrolig chancefattig kamp. Der har været de 2 chancer, jeg har set. That's it. Der har været sådan lidt, hvad kan man sige, optræk til noget. Der har været nogle muligheder. I don't really know. Altså, alt i alt vil jeg sige, meget, meget, meget chancefattig. Og som sagt, kedelig kamp.
Spurs, der står spiller, der er 5 skud. Jeg kan ikke engang huske dem. Jeg kan ikke engang huske vores skud heller sådan rigtigt. Så. Ja, det var vist, der var vist ikke så meget at sige om den der kamp der. Ja, det er ikke, altså virkelig, grund til ikke at se flere highlights, det er fordi, der virkelig ikke har været med at vise. Det er faktisk ret vildt. Men hey, en sejr. Derby sejr. Vi bouncer back, eller hvad man skal sige, efter vores lidt trælse 1-1 mod Juventus, så kommer vi altså på sporet igen her med en sejr mod Spurs. Det kan noget. Om ikke andet, så har vi vores næste kamp her, som er imod Middlesbrough. Det, jeg tænker, vi gør, det er, at det her bliver den sidste kamp i episoden, men vi simulerer den, fordi det trods alt bare er Carabao-koppen, og det er mod Middlesbrough. Jeg ved ikke, hvor spændende det rent faktisk er for jer, som ser og sidder og skulle se mig spille sådan en kamp. Så ja, det er det, jeg tror, jeg gør. Gå ind og sætter en holdopstilling, så simulerer vi kampen. Og vores holdopstilling til den kamp, den har vi altså her. Vi kører med Kepa på kassen, Reece James, Thiago Silva, Rüdiger og Alonso nede i forsvaret. Så kører vi med Kanté og Saúl på midtbanen. Saúls første kamp i den her serie her, det er faktisk lidt vildt, det tog så lang tid. Har også på Novosio midtbanen, Pulisic, Hazard ude på to kanter, og så kan vi altså med Werner op foran den her gang her. Som sagt, vi simulerer kampen, og reglerne er, at jeg må hoppe ind, tidligst i anden halvleg. Det vil sige, at selv hvis jeg kommer bagud 5-0 efter sådan 20 minutter, så må jeg ikke hoppe ind. Det kommer nok ikke til at ske heller, men selvfølgelig, men stadig ikke. Det er først efter første halvleg, så må jeg hoppe ind i selve kampen. Så ja, hvis det er nødvendigt, selvfølgelig ikke, at jeg skal. Det er mere, hvis vi for eksempel er bagud, og jeg føler, at jeg vil ind og spille kampen i stedet for, så gør jeg det. Men forhåbentlig får vi ikke brug for det, kan man sige. Lad os bare få simuleret kampen. Jeg glemte jo faktisk at nævne, at det var Marcus Alonso's første kamp i den her serie her. Jeg ved ikke, om han spillede for os i... Nej, jeg tror ikke, han spillede for os i cup-turneringen, eller den der træningskampsturnering i starten. Så ja, og så selvfølgelig også Kepas første kamp. Men det er jo selvfølgelig, fordi det er koppen. Altså, jeg kommer til at bruge Kepa i både FA-koppen og Carabao eller Liga-koppen her. Og generelt bare sådan bruge nogle få, hvad kan man sige, reservespillere. Vi kommer foran 1-0. Det gik stærkt. Saúl, hey, let's go! Debutmål til Saúl. Big up my G, let's fucking go. Men ja, som sagt, altså, det er ikke engang fordi, det er den sygeste sådan reserveholdopstilling. Altså, holdet er stadig virkelig, virkelig godt. Det er mere bare sådan, you know, jeg har ikke rigtig så mange andre reservespillere, udover alle mine unge spillere. Det er sådan, at de kommer ikke, sjovt nok ikke ind og skulle spille. Så ja, det er derfor, vi stiller op på den måde. Men 1-0 til os efter, ja, hvad var det, 6 minutter spillet? Og kan det blive 2-0 her? Tæt på i hvert fald. Øj, 2-0, ja tak, det bliver det da i hvert fald. Timo Werner, det lignede næsten, var det Saúl? Er vi ikke enige, det var Saúl, der fik jeg sidste der? Det lignede det i hvert fald, det var jeg nu ikke lige helt at fange det. Det lignede det i hvert fald, det var så, ja. Fantastisk. Herlej, bliver der selvfølgelig til her, 2-0 til os. Og ja, altså, Middlesbrough har haft en skid. Vi har haft gode muligheder, også ud over dem, vi har scoret på. Så jeg tror faktisk bare, vi springer til resultatet. I mean, forhåbentlig. Så står der ikke, at vi har tabt kampen eller sådan noget. Okay, vi vandt 2-0, let's go. Ziyech kommer ind i stedet for Pulisic. Lukaku kommer ind i stedet for Hazard. Og udover det, så havde vi åbenbart ikke et eneste skud i anden halvleg. Men spilpladet 2, okay. Fair nok. Vi vandt 2-0, vi er videre i koppen, let's go. Og som I kan se, så har vi altså i næste kamp en vanvittig modstander. Vi er selv kravlet op på en solid tredjeplads efter de første 5 kampe nu, hvor vi fik sejren i sidste kamp. Vi skal møde City næste kamp, som... Ja, nu gik de så væk fra det. Kan vi komme ind på det igen? Sådan der. De har vundet alle deres kampe indtil videre. De har 15 point ud af 15 mulige. 5 ud af 5 mulige sejre. Så ja, det kommer til at blive udfordrende. Men altså, det var det jo blevet ligegyldigt hvad. Om de så havde tabt alle deres 5 kampe, så ville det være en udfordrende kamp mod City alligevel. Men som sagt, bliver det først i næste episode. Fordi der er altså ikke mere at komme efter i den her episode her, mine damer og herrer. Vi kørte 2 kampe her, og så en simulering. Igen, jeg skal lige finde ud af helt præcis dermed, som jeg snævde i starten om, hvor meget vi kører, det bliver 3 kampe, og 3 simuleringer, når det bare bliver 3 kampe, jeg spiller, eller hvad fanden der lige sker. Det er svært at sige nu, men vi tager det til den tid i hvert fald. Om ikke andet, så er der ikke andet at sige for nu, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I smadrer sammen. Hvis I nyder den video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.